Hver eneste dag møder vi mange forskellige mennesker. Nogle vi kender, og nogle vi ikke kender. Og vi tænker over, hvordan vi præsenterer os for dem, hvordan vi ser ud, hvad vi siger, hvordan vi svarer, og hvilken relation vi har eller ønsker at få med dem. På samme måde er det med internettet. De fleste af os har en profil på et socialt medie, på Facebook, Twitter, LinkedIn eller noget lignende. Der har vi kontakt med en række forskellige mennesker på en og samme tid. Og også der burde vi overveje, hvordan vi præsenterer os selv og hvad vi siger til hvem. Hvem skal se billedet fra julefrokosten? Hvem skal vide, at vi er ved at søge nyt job? Og hvem skal høre, hvad vi mener om det ene eller det andet politiske emne? Har du selv tænkt over, hvordan du tager dig ud online? En ven har måske delt et uheldigt billede af dig, men tænker du også over, hvad du skriver til andre? Og hvor mange der kan læse det? Har du tænkt over, hvad der skal være privat, og hvad der skal ud i offentligheden? Har du tænkt over konsekvenserne af at dele dine private oplysninger og holdninger? Kort sagt, ved du, hvordan din digitale identitet ser ud? Tag testen og lær din egen digitale identitet at kende, og se, hvordan den ligner andres.